Så blev det sgu nytår igen, og jeg har købt, jeg vil gerne vise min fyrværkeri. Det er 2012, skiftet 2012. Jeg har været til Hansen. Der fik jeg købt nogle Hong Kong by Night kugleraketter, 3 pakker. Virkelig god raket, tror jeg. Billigt, meget billige raketter. Og så fik jeg købt en Daddy Pack også, i forhold til batterierne senere. Men der er en raket her. En raket her. Og så fik jeg købt, så var der også 3 kugleraketter. Jeg fik købt i et stort sortiment til Hansen. Restsalg havde jeg. Meget 400 for, eller jo 400 for 104 dele eller sådan noget, jeg er ikke sikker. Så fik jeg købt sådan en main pakke. Der viser også lidt tingene der var der i og sådan noget. Og så har jeg også nogle 2 raketter for Atea-raketter, hvad de hedder. Så lidt for sidste år, og så har jeg så smart her. Nå, men I må beklage mig lidt, så nu skal I tage batterier frem. Okay. Det er sådan små batterier. Start lige over. Jeg var i Land og Fritid, og så fik jeg købt 3 af sådan nogle små batterier til 124. Så rimelig godt, synes jeg. Billigt. Så fik jeg købt Danske Søers batterisortiment. Der var det her batteri i, og det her lille batteri. Og så det med en batteri her. 100 kroner, det kunne lige så godt. Jeg havde pengene. Og for den der Daddy Pack der, jeg snakker før, der fik jeg sådan en Aquila batteri. Og der er de 2 andre batterier, jeg købte i det der batterisortiment der. Jeg skal bare op på. Og så er et lille batteri, jeg købte i Nyborg. Jeg har aldrig prøvet det, aldrig set det, så må jeg lige prøve i år. Der var ikke noget der. Købte jeg et Cannabis batteri. 77 skud. Meget billigt til prisen. Det skyder i tempo, og der er mange skud, det tager lang tid, så billigt til penge. Græslær. Phoenix batteri. Godt batteri, hvad jeg har set. Jeg har ikke set det før, men på TN's hjemmeside har jeg Indus batteri, hørt med i Daddy Packen. Så tror jeg ikke, det er rimelig stort kaliber. Så var jeg i Land og Fritid igen. Det er sådan et stort Chikara batteri. Nippon hedder der serie der. Og også en missilbatteri købte jeg også i Land og Fritid. Fucking nice. Og så Golden Lotus. Det var en små batterier. Jeg lægger lige kameraet igen. Tager de store batterier fra. Det er sådan en stor batterier. 6 store batterier. Først og fremmest så har jeg købt teleskopium til Jansen Restlager. Værdi 650, tror jeg. Jeg fik det for 220, tror jeg. Man kan ikke se så meget, men rimelig okay kaliber. Men ja, det er det første. Kan jeg sgu lige lukke den her, fuck det. Young Dynasty 2 batterier. Jeg havde jo King Dynasty 2 sidste år, så nu købte jeg 2 Young Dynasty batterier. Jeg er ked af, at de ikke havde powerbox, men det er nogle hjem og fix, de sælger Sirius vinkelskud batteri 200 kroner. Nok det bedste og billigste batteri. Eller det bedste batteri til de penge, jeg har set før. Og så har jeg købt sådan et stort batteri, højeren, til 600 kroner. Cirka godt og vel et kilo krudt i. Store mother. Godt. Sindssygt. Med fontæner og helt lortet. Og der er ikke så meget der. Og så mit sidste og mit yndlingsbatteri. Det er den her satan her. Nu skal vi se, om jeg kan få den åbnet. Det kan jeg.
Okay, prøv at se. Det vejer 16 kilo. Det kostede 1000 kroner. Det er 4 batterier sat sammen, som I kan se her. Der er 2 kilo krudt i alt, men det er sat sammen som et batteri. Men det er blevet godkendt af Sikkerhedsstyrelsen og alt det der. Så der er ikke noget der. 1000 kroner. Nok det fedeste batteri jeg har set. Jeg har set det. Største og bedste batteri jeg har, tror jeg. Ja, det er det ved jeg. Voldsomt stor batteri. Der er 180 skud. 186 skud. Og på 150 sekunder, så det er meget. Det var cirka 150 sekunder, det var 2 minutter og 36 sekunder eller sådan noget, hvad jeg så på filmen, men det var mine store batterier. Så kommer jeg til bomberøren. Så da jeg købte det her sortiment med mine der, så fik jeg sådan 2 store bomberør med. De er sindssygt store. Fireworks bomberør. Rigtig store kraft i. Fantastisk. Store bomberør, dejligt. Jeg tror det er kometrør. Det meste af det jeg har ikke prøvet med nu. Det synes jeg er læse. Der er lidt andet her. Sådan. Så er der også et til, står. Så købte jeg sådan en pakke med Nå ja, så købte jeg også den der kæmpe junior-sortiment der til 400 kroner. Bare de der lidt større rør i, så købte jeg en pakke med 4 bomberør. Fireworks. Sådan der. Så er også lige lidt fra toren sådan. Okay, og så det sidste jeg viste. Og jeg har også en helt på resten her. Og så har jeg 100 skud. Det er fint, tror jeg. Kæmpe fontæne, monster. Rigtig stort, der er 400-540 gram krudt i, mere end der må være en fontæne, men det siger vi ikke til nogen. Den har jeg en til. Så fik jeg også i min sortiment fik jeg en vulkan eller hvad man vil kalde det. Og så har jeg købt 3 af den. Så er jeg sådan lige en jeg fik med i sortiment. 100 skud igen. Fontæne. Stor fontæne. Eller okay, så købte jeg også sådan en fontæne. Hjem og fix. Okay, nu lægger min fyrværkeri noget rode på værelset, fordi jeg lige skulle finde det hurtigt og sådan noget, men der er mit fyrværkeri, det ser sådan ud. Container, raketter. Jeg ligger lidt på gulvet, men det er nødt til at samle væk hurtigt. Sådan her. Batterier, bomberør, med i gangen. Sådan her, batterier. Okay, det var mit fyrværkeri. Det er 2012. Jeg håber, jeg kunne lide videoen, hvis I kan, så fair nok. Men jeg filmer også, jeg laver en til video i år, altså selve nyhedsaften, når klokken slår 12. Så det bliver de store batterier, og også de mindre batterier, og selvom det ikke er klokken 12, men ja, præcis.